hjørnet. Som Jehovas vidne, så er man vokset op i en tro, der kalder sig for sandheden. Man er overbevist fra man helt lille om, at vores religion, Jehovas vidne, er de eneste i hele verden, der har den eneste rigtige sandhed. Når man så bliver lidt ældre og finder ud af, at der findes faktisk andre religioner, der også kalder sig for sandheden, så begynder det at skabe lidt, måske ikke tvivl, men i hvert fald en lille sprække, der får en til at tænke, kan jeg vide, hvordan det kan være, at der er andre, der også kalder deres sandhed, og er der så flere sandheder derude? En af de religioner eller trosamfund, som jeg tænkte meget over, især da jeg var teenager og også senere, da jeg var i Bolivia, det var mormonerne, eller også kaldet sidste dages hellige, det foretrækker de i dag. Men det kan vi jo tale med Anne Felsen om. Velkommen, Anne. Tak skal du have. Tidligere mormon, eller skulle jeg kalde dig for søster Felsen? Jamen, det kunne man godt gøre. Men ja, men jeg er tidligere mormon, jeg er meldt ud af kirken. Det er du. Ja. Kalder I ikke også hinanden brødre og søstre? Brødre og søstre, jo. Fordi vi er børn af Gud. I børn, lige præcis. Ja. Så når du kommer over der i jeres mødelokale, ja, som ikke hedder en rigssal, men... menighed, det, tror jeg, man kalder det for. Okay. Ja. Ja. Hilser man så på hinanden goddag, søster Felsen? Ja, det kunne man godt gøre. Ja. Men det kunne også godt være, at man bare gav hinanden et kram og sagde, hej Anne. Nå, okay. men jo, altså sådan til de lidt, til ens bekendte, eller dem, man ikke var meget tæt på, der ville jeg give hånd og sige, ja, ja. Hej bror, hej søster. Altså Anne, jeg ved ikke, om I kan mærke det derude, men jeg er helt op at køre over det her. Altså, jeg har haft før mormoner indenfor, ja. Men der er så mange spørgsmål, som jeg har. Så jeg har altså lavet så mange kommentarer her. Og jeg er ikke sikker på, at vi når igennem alle sammen. Så må Nej. Vi lave en toer. Jamen, det er så fint. Okay. Jeg har simpelthen delt det op i, hvilke ligheder er der mellem Jehovas vidner og mormonerne? Ja. Og hvilke forskelle er der? Ja. Og så kommer vi derigennem garanteret også til at tale om på et tidspunkt, når der er du besluttet for, at du vil ikke være. Ja, det er så fint. Ja. Altså, så må vi se, om jeg kan svare på det. Ellers må du have en mormon til, til at kunne svare på det. Men det er meget, meget interessant. Nu snakker vi også om, inden vi optog, om den her amerikanske YouTube-kanal, der hedder Mormon Diaries, eller Mormon Stories. Stories, ja. Med John DeLinde, eller sådan noget. Ikke? Lige præcis. 400.000 abonnenter. Ja. Ej, jeg synes, han er fantastisk. Han er min store forbillede. Ja, han er meget, meget dygtig og meget respektfuld og utrolig vidende omkring mormonkirken, dens historie. Ja. Ja, det er han nemlig. Og han inviterer også ind. Han har i øvrigt lavet et meget, meget, meget spændende, det kan jeg anbefale derude, interview med en, der hedder Lloyd Evans, som er Jehovas vidner store. Jeg vil ikke sige guru, men han har slet ikke så mange. Han har lidt over 100.000 subscribers. Men han har lavet et interview med Lloyd Evans, og det vil jeg anbefale alle at høre til. Lige høre grundlæggende, hvad tror Jehovas vidner på? Ja. Men nu er det dig, der skal repræsentere det her. Ja, må man kalde det mormon? Altså, de vil helst ikke have, at man bruger det ord. Vel? Absolut ikke. Altså, de kalder det for sidste dags hellige, eller latter dags saints. Ja. Så man vil meget tit høre LDS eller SDH. Ja. Men fordi at det er lidt nyere, så er jeg vokset op med, når jeg skulle forklare det til venner og andre, som ikke var medlemmer af kirken, så er jeg tit også bare brugt den om, jeg er mormon, eller... Jeg er en del af mormonkirken. Men hvis jeg møder en i dag, bliver de så fornærmet, hvis jeg siger, nå, du er mormon? Det kunne godt være, at de kunne finde på at korrigere dig og bare sige, nå, men vi hedder altså sidste dags hellige, fordi, eller Jesu Kristi kirke er sidste dags hellige. Ja, det er et meget, meget langt navn, man skal kunne, ikke? Fordi at man tilbeder ikke nogen, der hedder mormon. Nej. Så det er det, de ikke, helst ikke vil identificeres med, men det er en profet, ja, som det er det nemlig, tænker man. Altså, så hvad synes du, når vi skal lave det her snak her? Skal vi bruge ordet mormon, eller vil der være nogen derude, der måske lytter til det, som er nuværende, som bliver lidt fornærmet? Fordi så lad os da bare kalde det SDH. Ja, SDH. Det kan godt være, at jeg selv kommer til at sige det forkert, men vi kan godt prøve. Så er det ikke fordi, vi skal nemlig også være respektfulde. Ja, det er ikke fordi, præcis, vi vil genere nogen. For at genere nogen som helst, nej. Nej, okay. I øvrigt, inden vi går i gang, ja, ved du, hvor ordet mormon stammer fra? Jeg tænker, det stammer fra Mormons bog. Ja, ja, men ved du, hvad det betyder, mormon? Nej.
Det ved jeg ikke ud over profeten Mormon. Der var en Mormons bog. Men Joseph Smith, han har fundet på det navn der. Mm. Det er en sammensætning af det engelske more, altså mere. Mm. Og så ifølge Joseph Smith, og det er der altså ikke noget belæg for, det er uvidenskabeligt, men han sagde, at det egyptiske ord for Gud, det er mon. Mon. Så han tog det engelske ord more, og så ifølge ham det egyptiske ord mon sammen. Nå. Mere Gud. Ja, mere Gud. Det betyder. Nej, hvor interessant. Men egentlig så er det jo et kort kapitel i Mormons bog, ja, som er en af de skrifter, som mormonerne... SDH, nu er jeg kommet til det selv. Altså, lad os lige lave en disclaimer. Hvis vi kommer til at sige mormoner, så er det altså ikke for at træde nogle over til andre. Absolut ikke. Så gider vi ikke undskyld mere for det. Nej. Vi siger det ene og det andet. Ja, det er så fint, men som er en del af den bog. Ja. Mm. Men lad os lige ud med det. Hvis du på meget kort tid, på 10 sekunder, på et par minutter måske, hvis folk spørger, jamen hvor stammer, hvad startede mormonerne? Yeah. Kan du give en kort introduktion til det? Jeg kan prøve. Jeg gør mit bedste. Så i bund og grund så handler det om, at man tror på, at den kirke, som Jesus oprindeligt oprettede, da han var der, at den er blevet genoprettet ved en profet, der hedder Joseph Smith. Og at Joseph Smith så er en nyere profet, og der efter ham har været profeter helt indtil i dag. Man tænker, at Joseph Smith har han har oversat hellig skrift, som sammen med Bibelen ligesom er det, man kalder standardværker eller sandheden. Så det ligesom viser det, man tror på, kan man sige, ikke? Så, og det er Mormons bog, som er mest kendt for. Men og den kostelige perle og lære og pagter. Ja, altså Bibelen, så for så vidt den er rigtigt oversat, siger man. Okay. Ja. Har de så også, ligesom Jehovas vidner, deres egen bibeloversættelse? Jeg tror, hvis nok der er en, som Joseph Smith sagde, at det er den mest korrekte engelske oversættelse, men i Danmark, der bruger man bare, hvad end der lige er. Fordi man tænker, at det eneste, der er sådan helt ægte oversat, det er Mormons bog. Okay. Og lærepagt, der den kostelige. Men det er ikke sådan, som man siger inden for SDH, at det er en erstatning for Bibelen, Mormons bog? Nej, absolut ikke. Jeg har hørt sådan en analogi flere gange om, at Bibelen i sig selv kan tolkes i rigtig mange retninger som en pil med et søm i, og at Mormons bog ligesom så er det andet søm, der kun peger det i én retning. Okay. Sådan så at tilsammen har det så sandheden, kan man så sige. Så alle de fire bøger, altså Bibelen, lærepagter, kostelige perle og så Mormons bog, de er tilsammen ligesom fuldbyrdet eller fuldendt, fuldkomne. Ja, at de viser ligesom vejen frem, hvor lærepagter er sådan en skildring over alle de åbenbaringer, Joseph Smith fik, mens han levede, og den første tid efter ham, som ligger til grund for meget af det, SDH står for. Og så også, Okay, og hvornår, cirka hvilket år startede Joseph Smith den her bevægelse? Og det kan jeg ikke helt huske. Jeg tror, det var i 1830. Ja, det var det omkring. Det er godt, du har svarene, og jeg sidder til eksamen. Nej, det er ikke sådan. Ja, du får altså kun 7 for det svar der. Men altså, og så 1832. Han finder, kan du fortælle om det, at han finder nogle guldplader? Ja, det kan jeg godt prøve at fortælle lidt om. Så i bund og grund så handler det om, at hvis jeg husker forkert, så må man ligesom bære over med mig, men han skulle have fået åndelig åbenbaring om, at der fandtes nogle hellige plader, og så kom han ud til Gomorrahøjen, hvor han gravede et specifikt sted, fandt de her plader, og tog Urim og Tumim, tror jeg de hedder, som han brugte til at oversætte pladerne med, fordi de her guldplader, de stod på et gammelt sprog, og så oversatte han det, som blev til Mormons bog. Og så blev pladerne så belejligt taget
væk igen, kan man sige. Ja, er det ikke sjovt? Altså, han hævder det, og så da skulle sige, hvor ligger de der plader inde, ikke? Ja, ja. Og så var det lige pludselig forsvundet. Ja, det var meget negativt lavet ord, det der belejligt, kan jeg godt se. Jamen, set udefra, så kan man sige, at det er belejligt, ikke? Ja. Og hvis man tror på det, så er det jo fint. Men der var noget med, at han så fik, var det 8 mand til at underskrive, de havde altså set de plader. Ja, lige præcis. Præcis. Han havde nogle vidner, der sådan ligesom fortalte både det og andet, at det var det. Og hele starten handler jo også før guldpladerne om, at han ligesom, det bliver beskrevet som det første syn, hvor at Jesus og Gud viser sig for Josef Schmidt uden Helligånd, hvor han har bedt forinden for, hvad er, altså der er alle de her forskellige religioner, hvad er det for en, der er sand? Så viser Gud og Jesus sig for ham og fortæller ham, okay, for det første, en af grundstenene i Mormonkirken, som jeg også tænker, at det er for Jehovas vidner, mm-hmm. at det her, det er, altså at Gud og Jesus er to forskellige personer. At de kom ned og sagde, det her, det er min elskede søn, hør ham, siger Gud. Og så siger Jesus, så jamen, der er ingen af de her religioner, der er rigtige. Nu skal kun, du bare høre. Det er kun dem her. Ja, det er kun Josef Schmidt og hans tilhængere. Lige præcis. Og så tror jeg, der gik en 12 år, for at han fra det første syn er til, at han oversat Mormons bog, eller noget i den dur. Og så havde det jo meget med polygami i starten. Det blev så senere forbudt, ikke? Jo. For at få bredt den her religion ud. Ja, ja. Og der er lidt, ja, det er rigtigt. Ja, ja. Det er rigtigt. Og så blev det så stoppet. Og det, der er jo allerede, men vi har jo listen med lighed, vi kommer til det om lidt, men altså, der er allerede den store lighed. Jehovas vidner opstod så i slutningen af 1800-tallet, hvor SDH startede sig. Ja, vi starter lidt tidligere. Så, og det er også derfor, at de har kigget lidt over skulderen på mormonerne og Jehovas vidner. Det har de altså på mange områder, tror jeg. Ja, og jeg tror, at mormonerne har fundet inspiration fra hvad hedder det, Masons? Ja, Freemasons. Frimurkirken. Ja, ikke frikirken. Ja, ja. Frimurkirken, det er rigtigt. Nu blander jeg det vist sammen. Og de har fået altså, inspiration fra rundt omkring dem, hvad der har. Ja, ja det her, og hvis du kigger på alle de der, der var så mange. Altså, man siger jo faktisk i dag, Anne, at hvis du ser inden for bare kristenheden, dem der kalder sig for kristne, der findes over 30.000 forskellige trosretninger. Det kunne jeg godt forestille mig. 30.000, det er helt vanvittigt, ikke? Ja, og der er også inden for Mormonkirken, altså, den har jo også i sig selv blevet flere forskellige typer af hvordan man tolkede det. Ja. Ikke? Men Jesu Kristi Kirke sidste dages helgen, det er langt den største. Absolut. Og det er dem, man ligesom forbinder med, når man ser en SDH. Ja, der, ikke? Selvfølgelig. Og på verdensplan, ved du cirka, hvor mange der er? Det kan jeg ikke helt huske, fordi det er jo nogle år siden, jeg holdt op med at komme. Så skal jeg fortælle dig det. 15 millioner. 15 millioner. Næsten, okay, det er stedet lidt siden. Det er næsten dobbelt så meget som Jehovas vidner. Okay. Og de flygtede jo til Utah, og den stat Utah er kendt for, og der er cirka 2 millioner indbyggere, og halvdelen bekender sig som mormoner. Så du ser trosvælder overalt, ikke? Ja, det er meget smart. Derovre. Har du nogensinde været i Utah og set det? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Men jeg har set det rigtig mange gange broadcastet. Ja, selvfølgelig har du det. Og det kommer vi også til at snakke om med deres hjemmeside og Jehovas vidner, hvor meget det ligner. Hvor er det altså godt, det der? Mm. Nå, jeg skal lige høre også din egen baggrund. Ja. Jeg kan forestille mig, at du er født ind i SDH. Ja, så min mor, hun blev medlem af SDH-kirken, sidste dags hellige kirken, da hun var 19 år, og min far er født og opvokset i kirken. Okay. Så på den måde, så må man sige, at, at jeg var en del af noget, hvor at det har været en del af mit liv altid. Ja. Mm. Er det også sådan, ligesom inden for jeres, ikke nuværende med før, at der ligesom er lidt prestige i, Jehovas vidner for eksempel siger, jeg er fjerde generations Jehovas vidne. Altså der er sådan lidt prestige i, hvor mange generationer, der ligger bag. Det tror jeg ikke. Nej, okay. Ikke helt på samme måde, men der kan godt, og nu er det ikke for at fornærme nogen, men jeg havde en fornemmelse af nogle gange, at der var nogen menigheder eller nogle måske familier, som hvis nu en, altså som havde lidt mere street credit end andre, så at sige. Ja. Men nej, det var ikke noget, der fyldte meget. Nej. Som sådan. Nej. En anden ting, der er interessant med mormonerne og Jehovas vidner, det er, at både Joseph Smith og så, som var den første, der startede SDH, og så Charles Taze Russell, de var begge to inde i egyptologi,
Yeah. Han studerede rigtig meget, Joseph Smith, det der med pyramiderne. Meget. Og kunne undersøge og finde ud af ting der. Ikke? Hele den kostelige perle er ligesom en noget af det er en del af en oversættelse af Bibelen, som han synes altså noget ekstra til det nye testament, og noget af det, det er nogle hieroglyffer, noget forskelligt, som han ligesom har analyseret videre på. Ja. Hans fortolkning af det. Og det interessante er, at da jeg var meget aktiv, jeg elskede at nørde ting. Det gør jeg stadigvæk, men jeg elskede virkelig at se sammenhænge og se, ej, det er også rigtigt, og det her, det betyder det. Og hvis jeg kunne få lov til at se, hvad kunne det her betyde, og hvad kunne det her betyde, så blev jeg simpelthen så glad. Og jeg tror, at da jeg var rigtig ude, der kiggede jeg på, at de der hieroglyffer, de betyder bare noget helt andet i virkeligheden. Det kan man jo få noget ud af. Ja. Og det synes jeg var så ærgerligt, fordi at jeg havde tolket dem som noget meget religiøst og noget meget helligt. Altså, der er så meget kvaksalveri inden for de der religioner, altså i opståen der. Og det sjove med Charles T. Russell, han gik en anden vej i stedet for at studere hieroglyffer. Så kravlede han ind den der Giza-pyramide, og så havde han en målebånd, og så målte han op og gjorde ved og lagde til og fra, og en alen der, og en engelsk mil der, bla bla bla. Og så regnede han ud, at Jesus skulle komme tilbage, og Armageddon skulle komme i 1914. Nej, hvor spændende. Bare ved at måle op derinde, altså fuldstændig. Det er de så gået væk fra. Ja, det gik kan jeg måske godt forstå. 1930, ikke? Men det var simpelthen den oprindelige tro, også mange år efter, de var blevet udpeget af Jesus til at være den eneste sande tro, ligesom at, ja, lige præcis. Spændende. Jamen, det er altså, jeg elsker det her. Ja. Som navnet antyder, altså hvis vi begynder at snakke om ligheder her. Ja. Sidste dages hellige, jamen de tror på, at vi lever i de allersidste dage, ligesom Jehovas vidner. Lige præcis. Har de også sagt, ligesom Jehovas vidner, at det er nærmest et årstal på det? Nej. Eller? Nej. Hvad siger de så, at det kan ske i morgen? Eller? De siger sådan, at vi lever i de sidste dage, og det har vi gjort fra Joseph Smith, ligesom genoprettet kirken. Og så er det lidt ligegyldigt, hvor lang tid der går, men man skal leve som om, at det kunne ske snart. Og så lidt ligesom måske man gør i Jehovas vidner, snakker man en gang imellem om, okay, hvad er tegnene på, vi er de sidste dage? Ja. Det kunne måske være, at der er krig, eller det kunne være forskellige ting. Men at når det så kommer, så er det okay. Jeg tror ikke, det bliver sådan en, man snakker ikke om sådan en guddommelig krig som sådan, eller Armageddon som noget, man skal være bange for, men mere, så er det slut. Aha. Altså, ja. Så er det der, at tusindårsriget går i gang. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, lige præcis. Og at Men SDH's tusindårsrige er forskelligt fra Jehovas. Det kommer vi til. Okay, undskyld. Ja, nej, men det er bare for lige at få nogle læresætninger, som er lighedspunkter. Ja. Ligesom Jehovas vidner er lighedspunkter, så tror SDH heller ikke på en treenig Gud. Nej, det gør vi ikke. Men det gør de ikke, ja. Men jeg har hørt, og det må du så rette mig for, om det er forkert. Men det er blandt andet på ham, der Mormon Stories. Okay. Jeg har set det. Mm. Jehovas vidners store almægtige Gud, Guden, den øverste, det er Jehova. Ja. Jehovas søn var Jesus. Jeg har hørt, at mormonerne siger, den gammeltestamentlige Jehova er den samme som den nytestamentlige Jesus. Det er sådan, de forklarer det, og det lugter altså lidt af treenighed. Altså. Ja, sådan som jeg har forstået det, der er det, at vi har Gud, som faderen, som bliver kaldt for Elohim. Hans søn, Jehova eller Jesus, har skabt den her verden, og er det gamle testamentets Gud, men er også ham, der så kommer i det nye testamente som Guds søn. Og så har vi Helligånden, der ligesom vidner, for os, som skal give en følelse af, at det her, det er sandt, når det er, vi hører noget, der er sandt som sådan. Så sådan som jeg har forstået det, så er det kun tre. Ja. Tre, men de er tre forskellige, men arbejder ligesom for samme sag, kan man sige. Det er sådan, de forklarer det. Okay, jeg synes stadigvæk, det lugter en lille smule af treenighed, men lad det nu ligge officielt, og det er derfor, at kristendommen generelt, de ikke anser
mormoner og Jehovas vidner som rigtige kristne. De tror ikke på retrædeligheden. Nej. Ikke? Nej, det kan jeg godt se, og også noget med, at hvis man tror på noget andet ud over Bibelen, eller hvis man tror, altså, ja. Det kan jeg, ja, men mormoner selv anser sig meget for, at altså Jesu Kristi kirke, de ja. Ser sig selv som kristne, som jeg også tænker, at Jehovas vidner gør. Præcis. Men det kunne så godt, hvis du siger, at Elohim er den allerstørste, ja. Så burde det jo næsten være Elohims kristne kirke. Ja. Altså fordi det er ham, der ja. Står bag det, jeg ved ikke. Og jeg tror måske, nu kan det godt være, at jeg tager fejl. Jeg er lidt i tvivl om ordet Elohim er lidt helligt, så derfor siger man, kalder ham bare faderen ja. Eller Gud, eller rigtigt, hvad det ja. Kunne være. Ikke? Jeg tror, der er Maria Brock, jeg har haft inden, som også er tidlig mormon, hvor hun sagde noget med, at man bruger ikke navnet. Altså, det er lidt helligt. Ja, lidt en fortællelse af jødernes. Altså, det er derfor, der står Herren Gud i ja. Gamle testamentet. Ja. Jave, nej, vi må ikke skrive ja. Guds navn. Så Jave og Jehova, det er Jesus i vores verden. Ej. Ja, og det er meget anderledes. Det kan jeg godt se, der er der måske noget anderledes. Det er der. Ikke? Mm. En anden sjov eller anderledes læresætning, som jeg siger, okay, det er så meget forskelligt fra Jehovas vidner. Jehovas vidner opfatter jo det, der skete i Edens have, Adam og Eva, som noget meget forkert. Og det er på grund af Adam og Eva, der... Det er typisk ja. Kvinder, ikke? Ja. At hun lokkede ham i fordærv. Det er derfor, vi alle sammen blev ufuldkomne. Uha, og får de overhovedet en opstandelse i den nye verden? Det er det helt ja. Store issue. Det er ligesom, mormonerne har et andet billede af Adam og Eva, at det nærmest var noget godt, de gjorde. Ja, det er en lidt mere kærlig udgave, vil jeg så sige. Altså, der handler det om, at man har gennemskuet, at inde i Edens have, der kunne man ikke begå fejl. Der kunne man ikke lære noget. Fordi at alt var perfekt derinde. Så derfor for, at man kunne komme ud og finde ud af, hvad der var rigtigt og forkert, måske også bevise og lære af sin fejl, så var man nødt til at spise af frugten, og det gennemskud Eva og sagde til Adam, at ja, vi er nødt til at spise den her frugt for at kunne udvikle os. Men jeg tror måske, at det giver mest mening, hvis man snakker om frelsesplanen. Og det er ligesom mormonernes tanker om, hvad skete der før vi blev født? Hvad er meningen med livet, og hvad skal der ske bagefter? Og tanken er, at vi har levet som ånder op i en forud tilværelse, før vi blev født, hvor at Gud ligesom spørger, okay, jeg har brug for en, der kan lide for verdens synder, hvor Jesus melder sig. Og så kommer vi alle sammen ned her på den her jordiske tilstand, efter Adam og Eva så har valgt at gå ud af haven. Og så lærer af, altså det er lidt ligesom at gå i skole, så lærer man af sine fejl, og man beviser sit værd, så at sige. Så når man måske er død for enden, men der kommer et sluttidspunkt, hvor dommedag kommer, og tusindårsriddet, og her, der er man ånd igen, hvor at der er mulighed for, hvis du ikke har hørt om STH-kirken, så kan du få lov til at høre om den, og du kan få lov til at udvikle dig her også, og så kan man blive dømt. Og så tror de på, at der er tre grader af himlen. Nu skal jeg se, om jeg kan huske det, fordi det er altså nogle år siden. Ja, tillestjæle, tærestjæle og selvestjæle, og så hvis man har indgået nogle pagter i STH-templerne, jamen så kan man få lov til at komme op i det celestialerige med sin familie i bund og grund, og man har opfyldt nogle krav og kriterier. Mens så familie fortsætter op i himlen? Ja, i bund og grund. Det er målet. Og problemet ved det er måske, at hvis du så ikke overholder krav og kriterier her, så kan du lige pludselig blive bange for, at du ikke får lov til at være sammen med din familie bagefter. Ja. Det har jeg nemlig hørt en tidligere STH også sige, yeah. at han følte, at han var, og det ved jeg ikke, hvordan kan du føle det, det kan du måske forklare, at han faktisk hørte til den tredje himmel, men hans far var i den anden himmel. Okay. Men hvordan kan man vide, hvilken himmel man hører til? Man kan lidt på sin vis vide det, fordi at det er sådan udspecificeret noget af det. Har du været i templet og indgået nogle specifikke pagter med Gud, og du overholder dem, jamen så er du lovet, at du får lov til at komme op i
i toppen, så at sige. Og så er der nogle andre dele af det, hvor det ved man ikke rigtigt, hvad du kommer i. Men der er noget med, at hvis du så ikke er... Altså, du skal være gift i templet, for eksempel at være den øverste del af det celestiale rige. Så på den måde kan det være, at han måske ikke har opfyldt alle de krav og kriterier, jeg ved ikke rigtigt. Så han tænker, når min far er måske et sted, og jeg er ikke der, eller hvad man nu kan sige. Det giver mening. Det giver mening. Ja. Altså, fordi nu nævner du det der tempel der. Ja. SDH har forskellige menighedshuse, ligesom Jehovas Vidner har Rigssalen, hvor de mødes. Og så er templet, det er noget allerhelligt noget. Ja, det er meget helligt sted. Hvor ligger det egentlig henne i Danmark? I Danmark ligger det inde i København, inde på Nietzschevej. Meget fint. Der kan alle mormoner ikke bare gå ind? Nej. Og der bliver man gift og døbt og sådan nogle ting, derinde i de store ceremonier? Man bliver så i den almindelige rigssal, eller den almindelige menighed, kan man blive døbt. Nå, okay. Når fra du er 12 år, og hvis du opfylder nogle krav og kriterier, jamen så kan du gå ind og lave det, der hedder dåb for de døde. Eller du kan gå igennem templet, så siger man, hvor man indgår nogle hellige pagter. Og så kan man også blive gift inde i templet, hvis man er sammen med en værdig anden mormon. Men for eksempel, da jeg skulle giftes med min mand, der var det ikke alle mine familiemedlemmer eller mine venner, eller dem, som jeg tænker, du godt kunne have tænkt dig til dit bryllup, eller sådan, det var ikke alle, der kunne være med til den del, fordi det kræver ligesom, at du har været igennem et værdighedsinterview hos både biskoppen, hvis det er templet, det handler om, og også din stavspræsident. Og biskoppen, det er lederen af menigheden. Så jeg forestiller mig, at det var en ældste i Jehovas Vidner. I hedder en koordinator for ældsterådet, ja. Okay, koordinator for ældsterådet. Og så stavspræsidenten eller en af hans to rådgiver, og det er dem, der ligesom er ledere for Sjælland og Øerne, eller hvad man kunne sige ham. Det vi hedder kredstilsynsmænd inden for Jehovas Vidner. Organisatorisk minder de meget om hinanden. Ja, det er meget, der er et meget fint hierarki ligesom. Og du er i en rolle i x antal år, så bliver der kaldet en ny til den rolle efter nogle år. Når du bliver udskiftet simpelthen. Det gør det ikke inden for Jehovas Vidner, medmindre du opførte dig uartigt. Og så har du så, inden for Jehovas Vidner, så har vi så det, der hedder Betel, altså deres hovedkontor der, ikke? Hvor der ligesom er lidt højere. Jehovas Vidner vil ikke indrømme, der er det her hierarki, men det er der. Der er helt sikkert, alle ved, hvor de forskellige hører til, om du er menighedstjener og sådan nogle ting der. Ikke? Og så er der det styrende råd, der sidder derovre i New York. I har også en slags styrende råd med apostler og profeter. Prøv lige at fortælle om det allerøverste del. Jeg kan godt prøve, men det er altså lidt omstændigt, så det kan være, at jeg tager fejl. Så bær over med mig. Så vi har en profet, der er leder for hele kirken. Han har nogle rådgiver, så er der 12 apostler. Så jeg tænker, de er 15 i alt. Så har du nogle 70'ere, første og anden 70'ere, og det er ligesom sådan nogle distrikter, de har rundt omkring, så kan du for eksempel være i Europa og have et distrikt der, forskellige lande, som du ligesom er ansvarlig for. Så har du en stavspræsident, som ligesom har et område inden for et land. Vi har en i Aarhus, der er en i København. Og så er der menighedslederne, som er biskopper, og de har ligesom... I alle de her steder, der er der ligesom to rådgiver. Første og anden rådgiver, som er en del af enten biskoprådet eller stavspræsidentskabet. Og en stav, det er ligesom en kreds? Ja, det tænker jeg. Altså det er hele København og Sjælland og Øerne og menighederne, der han har ansvar for. Og så har han ligesom, og nu har jeg lige glemt, hvad det hedder, men han har ligesom et råd, af højpræster. Og jeg kan ikke huske, hvor mange de sidder i det råd. Men det har min far været, og han har også været biskop. Så jeg er jo også vokset op med, at han var leder af den menighed, jeg gik i en periode. Der har været prestige ind over det, Anne. Det kan absolut, jeg godt høre. Det er biskoppens datter. Men det er meget interessant, du siger. Altså, det er faktisk lidt mere detaljeret i organisationsopbygningen end Jehovas Vidner. Ja, og så er der også de kvindelige ledere, hvad de hedder. Og sådan lidt, altså, så det er meget specifikt, men det gode kan man så sige, det er, at du kun biskop i 5 år, så er det en ny, der skal være det. Mm. Altså, så det,
går lidt på tur. Ja, ja. Og hvem vælger det så? Er det så menigheden, der laver ligesom sådan et valg? Ja, så du vil sidde til en... Jeg tænker også, I har nogle møder, hvor alle Jehovas vidner mødes. Ja, wish, det gør de bestemt ikke. Nej. Det er, når der bliver udpeget, så er det de andre, få andre ældste, der skal anbefale til kredsdelsesmanden, eller stavspræsidenten, som vi kalder det. Ja. Og så går det videre til hovedkontoret, som så snakker med New York, og så... Og så kan det og så officielt med Jehovas ånd, så bliver der bedt, når udpeget, når Frank Jensen skal være ældste. Ja. Men det er også sådan, man tænker, man beder omkring, okay, hvem skal være den næste? Men menigheden har slet ikke noget med det at gøre. Det er almindeligt rag and file. De er ligeglade. Altså, de bliver ikke spurgt. Vi stemmer om det. Okay. Så, eller i princippet, altså så bliver det sagt, vi vil gerne kalde sig også den ældste, Frank Flemming. Okay. Og så alle dem, der kan godkende det her, viser det med opret højre hånd, siger man. Og så, nej! Ja, og så kan man jo lade være, hvis man har et eller andet, man tænker, at det skulle være en god grund til. Men det sker jo nærmest aldrig. men i teorien. Men der er lidt pres for alle. Okay, alle for. Jeg tør ikke svare imod, ikke? Nej, og man tænker jo også, at hvis Gud har sagt det, så er det nok god nok, ikke? Ja, ja. Men det er faktisk meget interessant det der, fordi Jehovas vidner har udviklet sig sindssygt. De går frem og tilbage, tændt lys og slukket lys og alt det der. At i de første år under den første præsident, Charles S. Russell, der var det faktisk også sådan, at menighederne valgte, hvem der skulle være ældste dengang. Ja. Så kommer så den anden præsident og laver fuldstændig om og bygger det organisatorisk op. Lidt som jeg også tænker på, Brigham Young har gjort den anden præsident. Det var ligesom ham, der satte det i stilling, organiserede det hele. Ja, noget af det. Fik det til at vokse, absolut. Så den tredje præsident. Hvad I nu kalder det. I kalder det profeten, ikke? Jo. Det er den allerøste. Ja. Ej, det er så spændende det der. Nå. Jeg ved slet ikke, om jeg fik svaret ordentligt på dit spørgsmål. Jo, det synes jeg. Det var det der med organisationen opbygget. Jo, så lige det der med altså for lige komme tilbage til det der med templet. Det var meget interessant det der. Så hvis du skal giftes, og du måske har, nu var du så heldig og privilegeret. Du havde en far, der var biskop. Respekt. Lad os nu sige, at han havde været længere nede i hierarkiet og ikke var værdig. Så måtte han ikke komme med til dit bryllup inde i templet. Nej. Ej, det er da også en bomber. Ja, det er lidt, men så det mormoner gør generelt, det er jo, at den hellige del, hvor man er inde i templet og bliver viet til sin ægtefælle, så tager man bare det som et lidt privat øjeblik, eller et lidt helligt øjeblik, hvor man lover hinanden, at man vil det. Og vi gjorde, mig og min mand, vi gjorde det om fredagen, og så om lørdagen holdt vi en ringeceremoni og inviterede alle vores venner, fordi... Så er ligesom to forskellige... Lige præcis, for ligesom at omgå det en lille smule. Ja, ja, det er det, man gør. Mm, hele min mand er omvendt til mormonkirken. Nå. Da han var i... Jeg kan ikke engang huske, hvor gammel han var. Han var i starten af 20'erne. Og hele hans familie er ikke medlem af kirken, så det er også meget mere at sørge for, at de føler sig velkomne i alt det her. For det er ligesom, når jeg snakker med nogen, det er meget sjældent, de fleste inden for Jehovas, men de er født og opvokset ind. Mm. Det tænker jeg også lidt det samme om mormonerne. Jeg synes, det er lidt både og, tror jeg. Nå, der er flere, der bliver interesseret, når de går fra dør til dør. Kommer udefra ind. Jeg tror, procentdelen er måske ikke så stor, men der er der nogen, Nå, okay. Det synes jeg. I øvrigt, der er 15 millioner mormoner på verdensplan. Cirka 8,6 millioner Jehovas vidner. I Danmark, der er vi til gengæld, så har vi vundet. Ja, I har vundet. Vi er 14.500, I kun 4.500. Ja, det er rigtigt. Så vi kender også alle sammen hinanden. Ja. Nå. Hvis det var en konkurrence, så havde I vundet. Nu skal vi snakke om ligheder. Ja. Altså, inden vi spørger, eller inden jeg stiller første spørgsmål. Tør jeg afsløre, hvad det er, du har gjort, før du kom her ind i studiet? Ej. Er det ikke sjovt? Jeg elsker den historie. Jeg ved ikke. Altså, vi har at gøre med, at en af de store forskelle på Jehovas vidner og mormoner, det er, at Jehovas vidner, de må jo drikke løs. Ej, de må ikke drikke løs. De må ikke drikke sig fulde. Det må det ikke. Det må ikke være beruset. Altså, men de har bestemt ikke noget. Alle Jehovas vidner må gerne drikke en øl eller et glas rødvin. Mormoner, det er no go. Og nu ved jeg ikke, hvor lang tid siden er det, du forlod trosamfundet. Jeg tror, jeg meldte mig ægte ud for et år siden, og jeg holdt op med at komme for 3,5 år siden. Og det her, det er fordi, at det er så nemt at gennemskue, om du er inde eller ude, så er det sådan et stort no-go.
Og drikke alkohol. Og drikke alkohol, ja. Og hvad har du gjort to timer før, du har været her? Jamen, jeg tror... Nu tror folk, du har siddet og drukket dig bankestiv. Jamen, men... det har jeg ikke. Men jeg har været på museum med en veninde, og så endte vi ude i solen og drak min første drink. Hvad siger du? Hvad var det for noget drink? Hvad hedder det? Det ved jeg ikke engang. En Aperol Spritz, tror jeg det. Det er nærmest din første. Det var min første fuldstændig. Ja. Så du følte dig sådan helt tumlumsk, da du kom ind der? Jeg er stadigvæk lige ved, at det hele sejler. Jeg er meget, meget spændt på, hvad jeg får sagt i den her podcast. Du lyder overhovedet ikke snøvlet, eller hvad? Det er jeg meget taknemmelig for, at du siger, fordi jeg synes, det er meget pinligt. Men det er så fint. Jeg skal lige en podcast. Jeg tager lige og drikker mig mut. Altså et glas Aperol Spritz, og vi har at gøre med en kvinde, der aldrig har drukket hele sit liv der, fordi det må man ikke drikke indenfor. Nej, det må man så absolut ikke. Og ikke bare alkohol, det er også cola og kaffe og sådan nogle ting der, ikke? Cola er sådan lidt, det er lidt interessant med cola. Nå. Så visdomsrådet blev åbenbart til Josef Schmidt. Lidt på opfordring af hans gode nemmer, tror jeg, fordi hun var lidt synes måske, at det kunne være dejligt, hvis der lige kom en lille smule åbenbaring omkring alkohol og tobak, tror jeg. Ja. Nå, men det er jo min egen udlægning af det, som mon, der tror man på, at Josef Schmidt fik en åbenbaring omkring visdomsordet. Ja. Hvor at man ikke må drikke alkohol, flot, Anne, og man må ikke drikke kaffe, eller hede drikke må man ikke drikke, og senere specificerede han det, som man må ikke drikke kaffe og te. Man må ikke tage euforiserende stoffer i det hele taget. Det har jeg altså heller ikke gjort inden den her podcast, vil jeg lige sige. Altså, det dur så absolut ikke. Altså ting, man kan blive afhængig af. Og man skal egentlig også spise varieret. Men altså, der bliver serveret så meget kage til alle mormonarrangementer, så jeg tror ikke rigtigt, der er nogen, der er sådan helt lidt. Men man skal spise efter årstiden. Det handler om at passe på sin krop, for kroppen er en gave. Det er da meget godt råd. Det er da ikke dårligt. Ja, det er men måske lidt overdrevet, så du kan blive afhængig af te. Ja. Så tanken er, at der var nogen, der sådan har tolket lidt på det. Jeg tror, det er en europæisk ting. Jeg tror, hvad er det ved kaffe og te, der gør, at vi ikke må drikke det? Måske er det koffeinen, der er koffein i cola. Så der var en periode, der er vokset op, hvor at der var nogen, der ikke drak cola. Der var nogen, der ikke drak for eksempel også Faxe Kondi, men mest cola. Og det var i sådan en grad, jeg kan huske, jeg var på en legeaftale hjemme hos min veninde, og var overbevist om, at jeg måtte ikke spise hendes colaskub op sådan lolly, fordi der var jo cola i, og Gud havde sagt, at jeg ikke måtte få det. Så jeg måtte jo kun spise, kan du huske de der, det var sådan nogle aflange nogen, så jeg måtte kun spise dem med jordbær eller dem med spor. Du kan godt huske dit. Ja, det er lige før, ja. Så det var det ledte jeg ret meget efter i nogle år, indtil man sådan fandt ud af, okay, det var måske ikke. Og så hvis man har fulgt med i de to andres fortællinger også, så kan man komme på mission som mormon. Ja. Og det var jeg. Og der opdagede jeg, at den amerikanske tolkning af det var mere, at du måtte ikke drikke kaffe og te. Der er ret mange i min danske omgangskreds, der vil drikke urtete, for eksempel, fordi der er ikke koffein i. Men derover der handlede det bare om, at du må ikke drikke kaffe og te. Så der er en del amerikanske mormoner, for eksempel, som drikker en masse sådan energidrikker og alle mulige andre ting, som indeholder en masse koffein. Så det er jo lidt op til, hvordan har man fortolket det hjemme i sin egen familie? Hvordan forstår man det selv? Altså, det lyder meget som Jehovas vidner, rigtig meget lighed, det der. Altså, der er nogen, der tolker lidt, og så kan vi godt lide dit og den. Men mindre vi snakker blodtransfusion og så videre. Men hvis du er højere op i hierarkiet, altså biskoppen, han kunne aldrig finde på at drikke hverken kaffe eller te, kan jeg forestille mig. Nej, altså, absolut ikke. Vi er ude i sådan nogle ting der. Med der. Og det er også det, jeg tænker, ved du hvad, måske er jeg lige kommet en indskudt bemærkning, fordi jeg har fået en e-mail i går. Fra en lytter, der så siger, at nu skal jeg ikke afsløre for meget, men hun har en i sin omgangskreds, det kan være alt fra arbejdskolleger, det kan være en nabo, det kan være, som siger, jeg har altså et helt andet, nu har jeg lyttet til den her podcast, det er meget spændende, men jeg har et andet indtryk af hende her. Hun er meget mere åben, hun snakker aldrig som en religion for det første. Ja. Hun prøver ikke at overbevise mig om det, og hun kan også godt drikke, blive lidt tipsy og så videre. Hun er helt normal og lever ligesom og alle os andre.
Og så skriver jeg tilbage, jamen ved du hvad, der er altså en stor del af Jehovas vidner, yeah. sikkert inden for mormonerne også, yeah. der er dem, der er meget hellige yeah. og åndelige og gør yeah. præcis at følge alle reglerne nærmest yeah. firkantet, og så er der en masse, der står sådan lidt med benene hver lejr yeah. og lever lidt som to liv. Ja, yeah. og jeg, mine forældre, de har været meget opmærksom på, for det første så har de sagt siden, at jeg var lille, at det her det er vores religion. Du er nødt til at finde ud af selv, hvad du tror på. De har gjort meget ud af, at de har en ret stor vennekreds, der ikke er mormoner. Og gjort meget ud af, at jeg skulle have en stor vennekreds, der ikke var mormoner også. Hold da op. Ja. Genialt. Så jeg er utrolig privilegeret på den måde. Jeg boede også lidt ude på landet. Der var ikke nogen andre, der var mormoner i den skole, jeg gik på, ud over mig og min lillebror. Altså, så jeg tror bare, at jeg havde fået lov til selv at definere, hvad det vil det sige. Så det har været en kæmpe gave. Hvis der var fester, så var mine forældre meget, men vi tror på dig, du skal bare komme hjem, så du er frisk til at komme i kirke. Ellers de stolede på, at du ikke drak alkohol, for eksempel. Ja. ja. Og jeg var meget, meget troende, meget firkantet. Så hvis jeg havde drukket alkohol, så ville jeg komme hjem og fortælle det med det samme. Men altså, det skulle først være, når jeg skulle ind i din podcast, åbenbart. Det er så fantastisk, det ja, der. Det er ikke altså, faktisk så fantastisk, ja. Det er. Men ja, jeg var meget, altså, jeg tror, at den frihed også gjorde, at jeg valgte det til. Ja. Med liv og sjæl, og helt ind i knoglerne. Og der levede du også et godt liv i den periode. Jeg elskede det. Ja. 99% af tiden. Ja. Ja. Altså, man lever lidt i lykkelig uvidenhed. Jeg var da også lykkelig som Jehovas vidne, og ja. Indtil jeg begyndte at få tvivlstanker, så var jeg ikke så glad mere. Nej. Jeg tror, at for mig, der startede det, jeg var ikke i tvivl, men det startede med, at jeg begyndte at skamme mig. Mm-hmm. Og det var så kimen til, fordi det er jo lige meget, hvilket slags regelsæt det er, så er vi bare mennesker. Og så vil det være sådan, at man måske ikke kan leve op til det ideal, der er et sted. Og så begynder man, normalvis vil man sige undskyld, hvis man gør noget forkert. Men der er altså en forskel på at sige, hov, ej, det må du undskylde, Frank, til at begynde at skamme sig. Og det var ligesom kimen til, at jeg tænkte, okay, det her, det skal mine børn ikke. De skal aldrig skamme sig. De skal aldrig ind og snakke med en biskop eller en ældste omkring noget, de skammer sig over, hvor at de ikke har opfyldt de krav og kriterier, der er. Det kan du måske lige nævne lidt om. Der er ja. Interessant. Altså, Jehovas vidner har jo også de her tribunaler, tre ja. Ældste. Der, men der er det ligesom, at du har lavet noget forkert. Du henvender sig og siger, jeg har syndet, jeg masturberer, eller jeg har set på porno eller nogle ting. Men det er ligesom en fast ting som teenager. Hver halve år inden for ja, skal man nærmest ind, og så spørger biskoppen eller det her tribunal, har du noget, du vil bekende? Nej, nå, okay, nej så det har jeg ikke oplevet. Godt, ja, det er så fint. Det er, hvis du vil i templet, for eksempel, eller når du skal døbes, men da jeg blev døbt, så handlede det mest om, tror du på Gud, og tror du på Jesus, og tror du, at Josef Smith var en profet? Jamen, jeg tror på det hele. Jeg er 8 år. Jeg vil så gerne den her ting, og jeg vil gerne gøre det, der er rigtigt, så ja, selvfølgelig tror jeg på det. Og så, når man bliver 12, så er det lidt mere udvidet. Undskyld. Og så, når man bliver, jeg skulle på mission, vil jeg gerne, som 21-årig, jamen, så er det lidt længere interview, i forbindelse med, at man skal igennem templet. Der, altså, så bliver det jo sådan større og større, også inden man skal, så hver tredje år, tror jeg, man skal have fornyet sin tempelanbefaling, som er sådan en lille adgangskort, man har. Ikke? Og der er der de der, ja, det er en værdighedsinterview. Ubehageligt, hvis du ikke lever op til krav og kriterier, men jeg har siddet til sådan et værdighedsinterview, eller bedt om at få et værdighedsinterview, fordi jeg ved en fejl har drukket urtete, og så havde overbevist mig selv om, at der stod jo te og kaffe. Så jeg havde jo sagt, at jeg har opdaget, at det er faktisk super forkert, det jeg har gjort. Så jeg har drukket til, og jeg kunne godt se af ham der. Jeg sad og snakkede med, han tænkte,
okay. Det er jo måske ikke. Og tanken er jo ikke som sådan at udskamme mig, men bare det, at du skal sidde og fortælle det over for et andet menneske, er jo i sig selv. Men jeg har hørt andre tidligere udskammende SDH, ja, hvor de skulle sidde i detaljer, ligesom Jehovas vidner, og fortælle om alle mulige seksuelle udskrejelser, alt muligt for, hvad i verden rager det dem. Altså, du har begået umoralitet, du har været utugtig og så videre, men at de skulle spørge ind til alle mulige seksuelle detaljer, og det har jeg så hørt også andre tidligere, hvor man har fortalt forfærdelige historier om. Ja, og nogle gange, jeg kan ikke svare for alle, men det kunne jeg godt forestille mig. Ja, og jeg har også selv været i en situation, hvor at jeg havde gjort noget, som var årsag til, at den, jeg sad overfor, valgte at ekskludere mig fra fællesskabet i et halvt år. Nå, så de har ligesom Jehovas vidner udstødelse, udelukkelse? Ja, på sin vis. Altså, jeg tror, når man... Nu må du rette mig, hvis jeg har misforstået det. Men det vil aldrig være sådan, at folk ikke vil tale til mig. Men det vil være sådan, at jeg ikke måtte komme ind i templet, for eksempel. Jeg var ikke så gammel da det her. Jeg var 16. Så jeg måtte ikke tage nadveren om søndagen. Jeg ved godt, at for jer er det kun de 144.000 hellige hos mormoner. Ja, hos mormoner er det hver eneste søndag. Det viser, at du stadigvæk er værdig til din dåbspagt. Så hvis du ikke tager den, så får du ligesom signaleret, at jeg er ikke værdig til, jeg er ikke ren på en eller anden måde, ikke? Og så sidder de andre i menigheden. De ved ikke, hvad det er, du har gjort, men de ved i hvert fald, at du ikke er værdig. Ja, og måske er de så optaget af sig selv og deres børn, og af deres egen sådan indre bøn på det tidspunkt, mens de tager nadveren. Det er tit et sted, hvor man ligesom beder lidt og er lidt indesluttet. Men jeg som teenager følte, at alle kiggede på mig, og jeg måtte ikke... man har en kaldelse, det vil sige, at man har en eller anden opgave. Det kan være, at jeg er lærer, det kan være, at jeg har en eller anden rolle, jeg skal være søndag eller noget, jeg har ansvar for. Og det bliver man også frataget. Man må ikke bebønder til møder, hvor man normalt indleder og slutter et møde med en bøn. Jeg må ikke... deltage, række fingeren i vejret eller noget, og det er lidt grænseoverskridende, hvis man er fem mennesker, der skal sidde og lære om et eller andet, og jeg ikke må deltage fra den ene dag til den anden, hvis man kan sige det på den måde. De snakker løs i sådan nogle små samfund der. Men de er meget inkluderende på en anden måde. Så på den måde, altså det var, alle snakkede til mig stadigvæk. Jeg havde stadigvæk mine venner, og sådan lidt, jeg tror, en stor del af det var en indre oplevelse af udskamning, mere end det var en ægte eksklusion på den måde. Men det har sat sine spor, sådan så jeg for eksempel nogle år, flere år senere, føler en trang til, at hver gang jeg har gjort det mindste forkert, at så skal jeg lige have fat i en, jeg kan fortælle det til. Ja. Som for eksempel se. Og det er jo lidt tosset, kan man sige. Ja. I min optik, i hvert fald. Det er da også i min. Jeg tror, de fleste lytter, der sidder og hører det der, også tænker, ja, det er der tosset. Ja. Altså, sådan som jeg hører det, hvis jeg skal sammenligne med Jehovas vidner, så jeres form for udstødelse, det ville svare til en offentlig irettesættelse inden for Jehovas vidner. Det er nemlig det der, fordi både inden for Jehovas vidner, syvendtadsadventisterne, mormoner, you name it, der har vi alle sammen har det her element af privilegier. Du har et privilegie. Nu kan du få lov til, at Jehovas vidners kvinder må ikke undervise, men altså, jeg ved godt, de har jeres egen, der er nogle egen grupper og for børn og sådan nogle ting, men Jehovas vidner har privilegier. Det er for eksempel et privilegium at sidde nede og styre lyden. Jeg kan skrue op ned for mikrofonerne. Det er et privilegium. Det er ikke alle, der får lov til det. Og det er jo ikke kun mænd. Det er meget patriarkalsk, hvilket det også er inden for. Ja, men ikke. Vi må gerne holde prædikenen, for eksempel. Ja, det er jo ret vildt. Det kommer vi til om lidt. Og det er også kun mænd, selv små drenge, der må gå med mikrofoner og så videre. Så kommer du lidt højere op, og så svarer du til møderne. Og sådan. Det er også et privilegium. Ja. Hvis du så har gjort et eller andet uartigt, at du har siddet inde hos tribunalet, som jeg kalder tremandsudvalget, så giver de dig enten en lukke eller en offentlig rettelse. Ja. Det kan for eksempel godt være, som du siger, det er et halvt år. Ja. Og der vil folk snakke, hvorfor rækker han ikke hånden op, hvorfor sidder han der, hvorfor går han ikke med mikrofonen og sådan noget. Ja, lige præcis. Hvor en udstødelse, det er fuldstændig
ekskommunikation, som mormonerne i sjældent grad bruger. Ja. Og det er det samme som udstødelse. Det er, ja, i bund og grund, men man har bare masser af kontakt stadigvæk. Altså, du er stadigvæk meget velkommen i kirken. Og kan snakke med vennerne, og du er... Altså, faktisk, der har lige været... I forbindelse med, at jeg skulle det her, så tænkte jeg, at jeg måtte hellere lige tjekke op på, fordi der ændres nogle gange nogle ting, og jeg vil ikke sidde og sige nogle forkerte ting her. Så jeg har lige været inde og kigge på den seneste generalkonference, kalder vi det for, hvor det var halve år, profeten og hans rådgiver sådan lidt taler til folk. Og der var en tale om, at man skal huske, at folk, der vælger ikke at være i kirken mere, eller folk, der ligesom af forskellige grunde ikke er der mere, de skal altså overøses med kærlighed, så de får lyst til og altid føler sig velkommen. Og jeg skal altså også lige sige, som sådan en disclaimer, at det er meget atypisk, det der skete for mig. Det er som regel noget, der sker, hvis du allerede har været igennem templet, og har, det er ikke, eller hvis du allerede var gift, og så havde været utro på en eller anden måde. Altså det var lidt en voldsom restriktion i forhold til. Ja, og det er igen afhængig af, hvilke ældste og dem, der sidder der, i hvilken menighed, om det er en stor by, lille by og så videre, det er det samme for jord. Så det er afspejler så absolut ikke alting, men det var bare for at ligesom illustrere, at det findes altså også, at man kan blive sådan disfellowshipped, altså at man ligesom kommer om søndagen og er stadigvæk medlem, eller du kan få frataget dig dit medlemskab. Og så går der et år, før du må blive døbt igen. Og det, tænker jeg, det er det, man kalder for ekskommunikation for Jehovas vidner. Nu er det Abrel Spritz igen, der snakker. Lige præcis. Og hvis man så har opsagt sit medlemskab, hvilket er ligesom om, det er bare en lille forening, må man så stadig gerne snakke lidt med personen? Absolut. Jamen, altså. Jeg har stadigvæk en del venner, hvor at vi har sat os ned og snakket om, at vi kan altså vældig godt lide hinanden som mennesker, og respektere, at jeg har valgt det fra, som er allermest betydningsfuldt for dem. Og de vælger også til, selvom at de godt ved, at vi har valgt det fra. Og vi snakker åbent om det. Jeg spørger pænt ind til sådan, okay, hvad har der været at møde, og hvad har været nogle gode ting, I har lært i dag, eller har det været en god dag i menigheden? Og de spørger sådan ind til, ja. Ej, hvor er det fantastisk. Ja, altså, det er virkelig dejligt. Kan Jehovas vidner ikke lige kigge over skulderen på det område også, fordi de er godt nok efterlignet mormon. Det kommer vi til rigtig mange områder der, ikke? Også deres hjemmeside, hvad vi er. Men hold op, det lyder meget mere kærligt. Og det er interessant, du siger det der, fordi det er det samme med ham der, John Delin fra Mormon Stories. Ja. Altså, han sidder jo og interviewer nuværende ældste og biskopper, og det er lige før, han har haft profeten inde i sin podcast også. Ja. Det vil aldrig foregå inden for Jehovas vidner. De må slet ikke snakke med en, der er udefra, og der er kritisk over for deres organisation. Nej. Men her har vi altså, selvom man bliver i værste fald opsiger sit abonnement, du kan stadig være sammen med venner og familie. Absolut. Ingen ser ned på dig. Ja, og som jeg sagde lige inden vi begyndte at optage, sådan at jeg har lidt en følelse af, det som om vi har gået 9. klasse sammen, og man tænkte, at venskaberne var for evigt, fordi at det er den følelse, man har, når man går ud af 9. klasse. Men at så for nogen, der var det bare fællesskabet om at have gået i skole sammen og den hverdag sammen, og så for andre, så er der nogle venskaber, der er holdt ved, selvom man ikke har den samme tro, kan man så sige, eller samme hverdag. Nej, ved du hvad, det er noget mere kærligt. Og jeg har også lidt på fornemmelsen, fordi at jeg har haft ham der Tom Allen, som i øvrigt har været inden for apostolsk menighed, men han skriver jævnligt osv. Altså... Han er da også åben for kritik eller en anden mening og så videre, uden han så jeg vil ikke snakke med dig. Altså det er meget mere lukket inden for Jehovas vidner. Men de er nemlig bange for input udefra. De er bange for dem, der forlader, fordi hvis de begynder at få mig til at tvivle og så videre. Ja. Nu skal vi snakke lidt omkring den der mission der, fordi det lige hedder. Hvis der er noget, som folk forveksler derude, så er det Jehovas vidner mormoner, fordi absolut, de begge to går fra dør til dør. Absolut. Mega irriterende. Nej, vi er ikke dem med de hvide skjorter. Det er også. Ja, lige præcis. Det er de hvide skjorter, hvor Jehovas vidner er meget forskellige farver altid. Der, ikke? Ja. Så kan du i hvert fald se, og mormonerne går rundt med et ældste
Og så efternavn, ældste yeah. Frank Flemming, yeah. men Jehovas vidner har ikke noget skilt på. Det er i hvert fald, der kan man i hvert fald se forskellen. Ikke? Yeah. Hvide skjorte og et lille skilt, hvor der står ældste, så er der mormoner. De andre, det er yeah. Jehovas vidner. Yeah. Hvis jeg lige kort fortæller, inden for Jehovas vidner, der skal alle forkyndende fra de helt små af, så bliver man, så er man udøbt forkynder, så bliver man døbt forkynder selvfølgelig, og så kan du så blive pioner, hjælpepioner og specialpioner alt muligt. Mm-hmm. Altså, og du rapporterer hver måned, at samtlige af de 8,5 millioner Jehovas vidner, der er på verdensplan, og 14.500 i Danmark, de bliver registreret sådan, at det er kun dem, der forkynder, dem, der laver en rapportseddel. Og det kan så godt være ned til 15 minutter om måneden. Lad det nu ligge. Men de skal aflevere en rapportseddel hver måned, dem der registreres. Og de skal altså fra de helt små til de gamle, til de dør, så skal de altså blive ved med at forkynde. Helst sådan en gennemsnit på 8-10 timer. Nå, men det der med at gå ud og forkynde, det er ikke alle mormonerne, der gør det. Nej, absolut ikke. Altså så... Der bliver hele tiden opfordret til, at du gennem dit kristne liv viser Jesu lys, så at andre får lyst til at høre, hov, hvad er det med dig, Anne? Du er simpelthen så rar. Og så kan jeg sige, jamen det er da bare, fordi jeg er mormon. og tror, og nu skal du bare komme her. Eller sådan, hvad man kan sige, gennem sit eksempel. Det er sådan, du forkynder, når du er barn. Så kan du få lov til, hvis du vil, tage på mission. Men der er en forventning om, at når du er mand, at du tager på mission. Og så og det kan godt være, at det har ændret sig siden, men da jeg var teenager, var det lidt sådan i talen om, at som kvinde, der lærer du det, en mand vil lære på sin mission. Det lærer du gennem forældreskabet. Så der var sådan lidt indirekte, og dengang, det lavede om siden, men dengang, der tog man afsted, når man var 19, som mand, og så tog man afsted som 21-årig, som kvinde, hvis man ikke var blevet gift, inden man fyldte 21. Så det var ligesom... Så hvis der er nogen, der ikke har lyst til det, så er det bare med at blive gift, inden man er 21? Ja, og kvinder, det var ikke rigtigt et krav. Der var det lige så vigtigt, at du blev hjemme og fandt en, du kunne sådan ligesom stifte familie med, eller du kunne blive gift med først, og så stifte familie. Ikke? Hvor som mand, så var det en del af det at tjene Gud, at man tog på mission. Og hvad mener du med at tage på mission? Altså man bliver sendt ud til et andet sted? Så det du gør, det er, at du ansøger om, altså du går igennem alle de her værdighedsinterview, du går igennem templet og lover, i bund og grund bare, at du vil følge mormonkirken til du dør. Hvis jeg skal opsummere det en lille smule. Ja, igen for ikke at støde nogen, fordi det er meget, meget, meget heldigt for mormoner. Og så er du afsted som mand i 2 år. Og så som kvinde, hvis du gerne vil afsted, så er du afsted i 1,5 år. Og du sender de her papirer ind til Salt Lake, hvor kirkekontoret så allokerer dig til et land, og så et område i det land i en mission. Så kommer du derhen, og de bliver kaldt ældste og søstre, som du også sagde, og de går sammen 2 og 2. Og det er, der er sådan en hvid håndbog for, hvad der skal ske, for du står op om morgenen, til du går i seng om aftenen, inden hvis du skal et sted hen, hvor at du skal tale et nyt sprog, jamen så kommer du til Utah og går på sådan en sprogskole i noget tid, inden du kommer afsted. Hvis du skal et sted, jeg var i Birmingham i England, så jeg kom bare til England i 3 uger, fordi jeg snakkede engelsk i forvejen, så jeg skulle ligesom bare lære det, vi skulle kunne sige, når vi er ude og snakke med folk. Så træner man ligesom det. Og så er du sammen med en, som du skal være sammen med, bortset fra, når du er på toilettet. Så at sige. Så man kan holde øje med. Og det er selvfølgelig at samme køn, går jeg ud fra. Samme køn, ja. Ellers så ville det da godt nok være svært for mig. Så skulle jeg ind og snakke med den biskop hele tiden med alle de ting, jeg gjorde. Urene tanker, urene tanker. Ud med den. Ja. Væk satan. Nej, det var undskyld. Får man et beløb, når man er sådan sendt ud som missionær? Så det koster en del penge at komme afsted. Så man skal jo også ligesom spare op. Kirken betaler noget af det, men dengang jeg var afsted, jeg tror, at det er en 1300-1400 kroner. Om måneden, at jo, det koster. Det er jo, så du er afhængig af, at familie og venner sender penge? Ja, jeg har sparet lidt op for inden. Ikke? Mm-hmm. Men jo, det var
mine forældre, der... Fortæl lidt om, hvad der står i den der lille hvide bog. Altså, hvad kan det for eksempel være? Hvad skal jeg lave nu? Nu er klokken 6, nu står jeg. Nu står jeg op, så skal vi dyrke motion i en halv time. Så kommer vi tilbage, skal gøre os klar. Vi skal studere hver for sig i de fire standardværker i en time. Så skal vi studere sammen et nyt emne. Det kan være et emne i håndbogen, vi læser op. Det kan være, hvor vi beder, vi synger en salme. Vi kigger på en lektion, vi gennemgår dagen, hvem skal vi besøge, som hvornår, hvor mange timer skal vi banke på døre, i hvilket område, tit noget, man havde bedt om og følt, at det er her, vi skal hen i dag. Det kan være, der var en dag om ugen, der hed sådan P-day, som er en dag, hvor at du ligesom skal skrive hjem til din familie på mail, du skal rydde op i lejligheden og vaske dit tøj og handle ind, og du skal ligesom have ordnet alting, så at du er klar til en ny uge. Så det er jo meget... jeg stortrives i det der. Der var ingenting, jeg skulle tage stilling til langt hen ad vejen. Problemet er, og det er min oplevelse, det er ikke den ganske oplevelse, det var, at jeg var sammen med et par søstre, søstermissionærer, som så absolut ikke skulle have været afsted på sådan en slags mission. De var ikke så åndelige måske? Det var ikke så meget det. De blev begge to sendt hjem før tid. Den ene på grund af fysisk vold, og den anden på grund af psykisk vold. Eller altså, de havde udøvet? Mm. Gud, hold da op. Ja. Nå, det var ikke så godt. Nej. Følte du dig også lidt truet af at kunne forestille dig, eller havde du egentlig meget godt stille og roligt indtryk af dem? Ja, altså kan så... de dansk, kan de høre det her? Hvad siger du? Var den fra Danmark? Nej, den ene var fra Mikronesien og den anden fra Armenien. Så er de også meget forskellige mentalitet. De er meget forskellige mennesker. Den ene, hun kom og skulle lære at gå i bad og skulle lære at lave mad, der ikke var over ild, og var sådan, altså det var meget voldsomt for hende, et kulturschok. Og hun var også lidt vant til, at hvis man nede i menigheden var uenig, jamen, så kunne man, ja. No. Men jeg ved ikke rigtigt, om det her det skal med. Jo, det skal, Anne. Fordi det er jo en del af sandheden derude. Jamen, det er jo en del af min historie, ja. Men det er jo ikke den gængse historie. Så normalt... Det er selvfølgelig rigtigt nok. Men problemet er lidt ligegyldigt, hvad det er for en makker, du bliver parret med. Så er det sådan, at så har du ligesom en ældste, der er din distriktsleder. Du fortæller... Okay, lidt som du fortæller, at I indrapporterer, hvor meget har jeg gået ud. Men så fortæller vi, hvor mange havde vi, der gerne ville have en lektion, der lukkede os indenfor. Hvor mange havde vi, hvor vi er i gang med at undervise. Hvor mange har vi spurgt, om de ville døbes, og hvornår skal de døbes, og sådan noget. Og sådan nogle tal indrapporterede vi. Mm-hmm. Jeg kan huske en helt vanvittig regel, vi havde om, at vi måtte kun, og det var også kun mit område, der var sådan, at vi måtte ringe i 7 minutter på vores telefon hver dag. Ja. Og ellers fik vi at vide, hvis vi ringede for længe. Og det er kun det sted, jeg var. Det er ikke en generel regel, men der var bare regler for alting. Altså, ja, det har jeg jo også hørt eller læst et sted. Ja. At der var nogen, det går længere, altså de blev mere loose på mange ting. Det er Jonas Vinder jo også, ikke? Meget. Men da han var ude som missionær, det var sådan noget med, at han... Var det en gang om måneden, han måtte snakke med familien? Han måtte ikke have nogen kontakt med familien. Han skulle fuldstændig dedikere sig til det her. Altså, vi måtte skrive en e-mail om ugen, og så ringede man hjem juleaften, tror jeg, om morsdag. Ja. Ikke? Og der var det også meget sådan, at man skulle sørge for, at man fortalte, at man havde det godt. Så de ikke blev bekymrede, fordi der var ikke så meget at gøre ved det alligevel. Nej. Ikke? Og jeg havde nogle perioder, hvor jeg synes, det var fantastisk, men også nogle perioder, hvor jeg synes, det var lidt svært at være sammen med de der søstre, som var rigtig svære at bo sammen med. Mm. Ja, men det er det samme historie, jeg hører inden for Jehovas vidner. Altså, der er jo kæmpe forskel, bare på Jehovas vidner i USA, altså især Bibelbæltet der Midtvesten, og så Danmark, Skandinavien, og så var Jehovas vidner i Japan, hvor de også har en helt anden... Altså, Jehovas vidner er en amerikansk sekt, der er i en kultur, hvor de også er præget af den kultur, de nu lever der. Ikke? Så absolut. Mikronesien, jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan de så skulle komme til Vesten. Så unfair for hende at komme ind i det der, og ikke helt vide måske. Hun har måske ikke engang rigtig vidst, hvad hun havde begivet sig ud i, fordi hun snakkede heller ikke engelsk. Altså, så det var bare... De har nok tænkt, det er Mikronesien. Vi sender hende op, så kan hun blive dannet menneske, når hun kommer tilbage. Måske.
altså jeg har jo også været ud, altså jeg var, det er det, Jehovas vidner, ligesom inden for LDS, de har jo sådan noget, eller SDH, de har jo sådan nogle, hvad kan man sige, for nu ryger tråden hos mig, og jeg har ikke engang drukket Aperol Spritz. Kan vi så ikke holde en pause? Vi holder lige en kort pause. Det lyder Og så vender vi tilbage, fordi der er 50 spørgsmål mere. Åh oh, nej. Vi laver bare en summer. Og jeg har altså også lavet en plan for, hvad jeg skulle huske at sige i dag. Ja, held og lykke med det. Held og lykke med det. Ved du hvad, vi vender tilbage til det her om det en halv time. Det er altså en fantastisk historie. Lidt kaffe her. Ja, altså igen, hvornår begyndte du at drikke kaffe? Altså var det nærmest en halv time efter, du havde meldt dig ud? Nej. Det var en lang proces. Okay, jeg rykker lige lidt tættere på. Så det var en lang proces, det der med at melde sig ud. Da jeg kom hjem fra min mission og landede i lufthavnen, okay, måske skulle jeg skrue tilbage til inden min mission, til det værdighedsinterview inden, der fortæller jeg for første gang, at jeg har altså ikke et vidensbyrd om Josef Smith. Jeg har aldrig følt, at han var en profet. Altså, er det noget så nærmest åndeligt, en vision, man får nærmest? Ikke en vision som sådan, det er mere en følelse, en fredfyldt følelse, at hvis man nu, tanken er, hvis du beder om kirken er sand, eller hvis du beder om noget er rigtigt eller forkert, at så spørger du Gud, og så venter du lige lidt, og så mærker du enten en varme eller en fredfyldt følelse omkring, at det her, det er rigtigt. Og alle de gange, jeg havde gjort det, der havde jeg bare følt ingenting. Jeg havde følt det omkring, om Jesus var Guds søn, eller at næste kærlighed er godt, eller nogle andre gange på andre tidspunkter. Men jeg havde aldrig følt det om det her. Det indrømmer jeg jo så, inden jeg skal afsted, fordi jeg skal jo over og banke på døre og blive ved med at fortælle folk, ej, Jesus Smith er en profet, og du skal bare bede om det, så opdager du også, at det er rigtigt på sin vis. Så kan du selv finde ud af for dig selv, om du tror, at det her det er den sande kirke, ikke? Så siger jeg det, så får jeg så at vide, jamen hvis du bare kommer derover og bliver ved med at sige det, så kommer vidnesbyrdet bagefter. Jeg ved ikke, snakker I om vidnesbyrd også? Nej, ikke på samme måde. Nej. Jeg har på fornemmelsen, at SDH er sådan lidt mere spirituel. Altså, man laver også håndspålæggelser og sådan nogle ting. Det har Jehovas vidner slet ikke. Det er bare sådan, det står i Bibelen. Vidnesbyrd, det skal mere være, jeg har haft en god oplevelse ude i forkyndelsen med en anden, der tog mod bibelstudiet eller sådan noget. Okay, på den måde. Men ikke sådan nogle oplevelser. Nej, det er meget en indre tro, at du over, at du opdager, okay, det her, det tror jeg, det kan jeg mærke er rigtigt. Det føles fredfyldt og godt, og det har også, så er det en bekræftelse på, at det er godt og sandt. Og det havde du oplevet flere gange med nogle andre ting, men ikke med Joseph Smith. Lige præcis. Og det siger jeg jo så lige inden jeg tager afsted, og for så at vide, at det skal du bare blive ved med at vidne om, så skal det nok komme, eller bede om, eller hvad det nu kunne være. Så det gør jeg. Jeg kan huske, at jeg lander i Kastrup efter min mission, at jeg står der og tænker, okay, jeg ved også godt, man ikke må lyve. Så nu er jeg nødt til, at hver gang, at jeg skal tage del og holde tale nede i kirken, det vil sige, at jeg står her en del af den forkyndelse, der er om søndagen, så kan jeg ikke sige, at jeg tror på, at Josef Smith var en profet. Jeg kan ikke lyve længere. Jeg er nødt til at vente, til jeg har det. Jeg føler, det er sandt, før jeg siger det næste gang. Så det undgår jeg ligesom lidt. Og siger bare nogle andre ting. Jeg siger, jeg håber, det er sandt, eller jeg... Sådan her står det, eller sådan, så jeg tror måske mest, det var mig selv, der lagde mærke til det end andre. Og hvad var det, du spurgte om? Nej, men jeg sidder bare og tænker på, altså selvfølgelig kan man ikke se ind i andres hjerner og hjerter og granske hjerter. Det er kun Elohim. Jamen det er rigtigt, der kan lige, altså, men der jeg ved, bare hvad ens tanker er. Jeg ved, hvor mange ikke, der sidder der i menigheden, der har det præcis på samme måde. Så jeg har helt aldrig fået det der. Nej, så absolut. Og så får man at vide, jamen nogle gange, så ved du det jo først, når Kristus kommer igen. Altså, så er der nogle ting, dem opdager man måske først i evighederne. Og det er fair nok at være lidt i tvivl, eller ikke have alle svarene og sådan noget. Så længe, at man forbliver sådan forsøgende på at finde ud af, at det er sandt og åben over for den del, kan man sige. Mm. Tror jeg forklarer det bedst.
for lige at runde den der mission af. Ja. Nu vi også tænker på lighed mellem Jehovas vidner og SDH. I forkyndelsen, du sagde, at altså, Jehovas vidner, det er nærmest i hvert fald fast det, de kalder midtugemøde. Der er der decideret sådan et sælgermøde, altså, hvor de lærer, hvordan de skal aflevere budskabene. Ja. Og det havde du så også i 3 uger, inden du kom til Birmingham. Ja. Ja, lige præcis. Er det sådan lidt en træning i, hvordan indleder man? Ja, så man lærer sådan grundlektionerne for sidste dags hellige kirken. Og så er der sådan lektion 1, der handler om Josef Schmidt, og så er der også noget, der handler om den her frelsesplan, jeg forklarede om lidt tidligere. Der er noget omkring, altså hvis man er med på de to, det er lidt med forskel, om man starter med det ene eller med det andet, men hvis man ligesom får lov til at komme tilbage efter det, så kan man begynde at snakke om visdomsordet for eksempel, eller om tiende loven, eller om nogle af de ting, som kendetegner sidste dags hellige kirken. Og så træner man at sige det højt, og det er undervisning, og vi underviser hinanden, og vi øver os på at bære vores vidensbyrd, det vil sige fortælle, hvad det er, vi tror på. Og det kunne jeg forestille mig, det samme. Det er nok det samme, hvor Jehovas vidner er mere sådan, meget mere aggressivt på den måde. Altså det er hver møde, fordi alle sammen skal ud og forkyndende. Mm. Så træner man også, så laver man sådan nogle små demonstrationer, hvor man står over for hinanden. Du er døren. Jeg er døren. Og så kommer der en forkynder, og så træner man. Lad mig lige prøve at komme, altså lad mig nu høre. Nu lader vi som om, du banker på min dør. Ja. Og vi tager udgangspunkt i, at vi lever i Danmark i rimelig ateistisk hudders kære overhovedet og i religion. Og så kommer der sådan en kvinde i fint tøj, eller I går altid to, ligesom Jehovas vidner. Ja. Hvad vil typisk være din indledning, når jeg lukker døren op? Jamen, det vil være måske noget i, du er med. Hej, jeg hedder Søster Stockholm, hed jeg den gang, før jeg blev gift. Jeg er kommet fra Jesu Kristi Kirke, sidste dags hellige. Og jeg vil bare høre, om du har lyst til at høre et budskab omkring, hvad der skal ske efter døden, eller sådan lidt. Og nu har jeg også, altså, det kunne være, hvis man så, at jeg tænker, det er præcis det samme. Men hvis man så lidt, at der var noget legetøj i gang, kunne man snakke lidt om evige familier. Hvis man så lidt, at, altså der, at man tænkte, okay, vi vil gerne fortælle lidt om Mormons bog, så kunne jeg have en Mormons bog med og sige, er du interesseret i at høre om et andet vidne om Jesus Kristus end bare Bibelen? Eller tror du på Gud, kunne jeg også spørge om? Og så ligesom snakke lidt. Og hvis nu jeg siger, nej, jeg tror ikke på Gud. Jeg er faktisk ikke interesseret i det der budskab der. Så vil jeg sige, have en dejlig dag. Nå, okay. Ja. Der trænes Jehovas vidner. De har også sådan en bog. Skal lige se, om man kan finde den. For det kan være, at du kan genkende noget af det, der står. Ja. Jeg har læst Vagttårnet nogle gange, så det kan jo bare meget vel være. Nej, det her, det er en hemmelig, det er en hemmelig bog. Det er en hemmelig bog. Sådan en har vi nok ikke. en sælgerbog. Altså, den hedder Lad os resonere ud for skrifterne. Ej, hvor spændende. Og altså, jeg ved ikke, om de bruger den så meget mere, om der kom noget nyt. Ikke? Men i hvert fald, da jeg var inden for hovedemner, alt Jesus Kristus, Jomfru Maria, reinkarnation, fødselsdag, bla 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 bla. Ja. Og så starter den med indledninger til brug i forkyndelsen. Jeg kan se, at du har lavet sådan et æsel. Ja, der. Ja, du kan tro, jeg var rigtig god til at forkynde, du. Jeg var en god sælger. Ja, så godt forestille mig. Ja, lige præcis, ikke? Men det kunne for eksempel være, goddag, det glæder mig at træffe. Jeg taler med folk om, hvordan man kan få et positivt syn på fremtiden. Hvordan ser du på fremtiden? Og så nogle gange, så har jeg sådan, også lavet sådan en side, hvordan man overvinder indvendinger. Det har ingen interesse. Må jeg have lov til at spørge, er det Bibelen, eller er det religion i almindelighed, du ikke er interesseret i? Ja. Eller, hvis du mener, du ikke er interesseret i bare en anden religion, så forstår jeg det udmærket. Men højst sandsynligt er du interesseret i, hvilken fremtid vi kan forvente. Altså, simpelthen skrevet ind her, jeg er ikke interesseret i Jehovas vidner. Jeg har travlt, vi er allerede kristne her, jeg har min egen tro, når nogen siger, at jeg er buddhist. Hvorfor kommer I så tit? Jeg kender altid jeres arbejde. Altså, ej, hvor er det spændende. Ja. Men jeg har faktisk, altså i alle de gange, jeg har mødt Jehovas vidner bankende på min dør, så hvis jeg har sagt, oj, hvor er det dejligt, I kommer, jeg er mormon, så er det sådan som om, at så siger de, have en dejlig dag. Nå. Så den mangler altså lige. Det er nogle dårlige sælger. Altså, jeg synes jo, det var interessant at høre, fordi jeg synes faktisk, når jeg mødte Jehovas vidner, mens jeg gik i forkyndelsen, så synes jeg faktisk, det var lidt mere kærlige, lidt mere barmhjertige. Blandt andet det, som du fortæller om, det er, at de ikke har praktiseret udstødelse på den måde, som Jehovas vidner. Og jeg kan huske en gang
at jeg spurgte, altså, hvordan betragter I Jehovas vidner? Og jeg mener, han sagde, at vi faktisk var værdige til den første himmel. Ja, det kunne jeg. Ja, ja, ja. Altså, vi absolut kommer faktisk i himlen, hvor Jehovas vidner er meget mere firkantet. Nej, nej, det er kun vores. Alle andre, det er Babylon den store. Ja, ja. Altså. Men jeg tror ikke, altså, i bund og grund tror mormoner ikke rigtig sådan på helvede. Nej. Ja, det er mere en indre følelse. Er der nogen, der tolker det som, og som sker i løbet af tusindårsriget. Det er meget, meget... Altså det er slet ikke fordømt på, nej, på samme nej. Måde. Men jeg kan høre, det er lidt den samme forkyndelsesmetode. Ja. Også især, hvis du møder en, der måske er lidt ked af det, fortæller, at jeg har lige mistet et familiemedlem. Ja. Så kan du fortælle om, ikke opstandelseshåbet på jorden, men at du kan mødes med dem i himlen. Ja, og det er jo lidt det samme glade budskab, at der er et liv efter døden, og det er håb, ikke? Altså, at man så dykker ned i, for at relatere til folk på en eller anden måde. Jeg havde ikke så mange bagtanker på det tidspunkt. Jeg troede virkelig helt inderst inde, at jeg kom med sandheden og hjalp folk. Var der nogen, der troede, altså, som du fik med til menigheden? Ja. Nå, det var der. Det var der. Som også blev mormoner? Ja. Hold da op til lykke. Men over i England, ja. Der har, du, var der. Har du så dårligt samvittighed over det i dag? Ja, det har jeg. Ikke fordi, jeg tror simpelthen sagtens, at der er rigtig mange mennesker, der er rigtig lykkelige og er mormoner. Og jeg i lang tid havde jeg også en fornemmelse af, at jeg bare gad at kravle ind i boblen og være en del af fællesskabet igen og troen igen, uden rigtig at kunne finde vejen ind. Fordi når man først er i tvivl, eller man først tænker, det her, det kan altså ikke være rigtigt, jamen så er det svært at kravle tilbage ind i boblen. Ja. Men jo, det har jeg en lille smule. Men hvis nu de har det godt og er lykkelige i deres uvidenhed i forhold til deres tidligere liv? Ja, jeg ved ikke rigtig, om jeg vil kalde det for uvidenhed som sådan, men jeg tror bare, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det, men jeg har måske en lille smule dårlig samvittighed, hvis det bibringer dem noget skam og skyld, eller hvis det... Noget af den lidt usunde del af det med at have en tro. Ja. Jeg kan godt være bange for, om jeg på nogen måde har ført nogen bag et lyset. Eller, ja. Hvis ikke det var dig, så var det nogen andre. Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Ej, nok ikke. Ej, det er jo, og det er nogle rigtig søde mennesker. Så det er måske lige så meget det. Ved de godt i dag, at du ikke anser det for mig? Nej. Nå, det vil min ikke. Missionspræsident, alle dem, jeg har tjent med over i England, en stor del af, ja, de ved ikke, at jeg ikke kommer i kirken længere. Og det er måske ikke så godt. Altså lad dem bare blive den tro, du stadig er. Ja, nok. Ja. Egentlig, jeg tror ikke, jeg vil så nødig gøre nogen ked af det. Ikke? Ja. Og jeg vil så nødig skuffe nogen. Og jeg ved bare, at de vil blive ked af det. Så det tror jeg ikke... Det er godt, de ikke kan dansk, tænker jeg. Så kan de ikke lytte med her. Altså, Anne, nu er jeg ikke psykolog. Nej. Men jeg kan alligevel... Jeg synes, det er interessant at snakke om. Ja. Det her med... Nu nævner du selv skammen. Ja. Har du også gjort dig nogle tanker, inden du kom ind i den her podcast, om de danske mormoner, at det er måske lidt svært at fortælle om, fordi du heller ikke vil såre dem ved at stå offentligt frem? Ja, men det gode og dårlige ved de danske mormoner, det er, at de lægger rimelig meget mærke til, hvis man holder op med at komme. De ved, hvem jeg er. Men en ting er, at man holder op med at komme. Jeg synes bestemt ikke, du sidder der rabiat og taler imod, og de er alle sammen slet ikke. Du er faktisk meget respektfuld. Men har du gjort nogle tanker om, at bare det, du kommer frem i podcasten her, at det kan gøre nogen ked af? Hvorfor skal du sidde og fortælle noget negativt om vores absolut. Tro? Da jeg var barn og ung, og som missionær, og som ung voksen, der hvis der var nogen, der sagde det mindste negative om sidste dags hellige, eller noget i den dur, kunne komme med den mindste negative kritik, så kunne jeg føle det som om, at de måske havde sagt, nu grimt af min mor. Altså, man føler jo virkelig, det som et nært familiemedlem, der bliver kritiseret. Så jeg ved, at der vil være nogen, som... vil synes måske bare det, at jeg fortæller, at jeg har forladt kirken, og at det ikke, at det kan være en kritik af det, de har allermest kært.
Men det er jo, jeg kan jo heller ikke gå på listefød, og man kan ikke please alle, og man er også nødt til at stå ved de ting, man så vælger til og fra på en respektfuld måde, synes jeg. Og det gør du jo også. Det er respektfuldt. Tak, jeg gider heller ikke de der rabiale, der er meget, meget hissige og vrede. Hvilket, og igen, jeg forstår godt, nogle er vrede på Jehovas vidner, fordi de har deres udstødelsespolitik, og hvad vi har mistet hele deres familie, deres børn, alt det der, vi har snakket om. Ja. Jeg forstår det godt, men at have gæster inden, der sidder harcelerer meget aggressivt imod, det er der ikke rigtig nogen, der har brug for. Altså, hvis du vil hjælpe andre, som står i den situation, som måske også har lidt samme tvivlstanker og også ønsker at komme ud, jamen så, hallo, der er en fakkel her, jeg står ved enden af tunnelen. Hvis I har lyst til at snakke med mig omkring jeres skam, eller hvad det måtte være, så står jeg her. Lige præcis. Eller tvivl, eller bare det der med, at man er vokset op med et værdisæt om, hvad der er rigtigt og forkert, er i starten, når man så tager de spæde skridt ud af en religion eller et regelsæt, så har jeg sådan en grundlæggende, eller det havde jeg i starten, en grundlæggende følelse af, at jeg gik over for rødt hele tiden. Og Gud kunne følge med, ja, jeg gik over for rødt. Altså den der følelse af, at man gjorde noget forkert. Og det var lige fra første gang, jeg drak kaffe, som var nogle år før, jeg decideret meldte mig ud. Men måske var, jeg smagte min første kop kaffe, tror jeg, lige omkring et halvt år, før jeg holdt helt op med at komme. Og jeg havde også sindssygt dårlig samvittighed. Dårlig mave. Det var aldrig smagt det første. Hvem bliver at drikke kaffe i den alder? Der? Altså, men, er det sådan en slags oprør imod? Altså, jeg ved, mange Jehovas vidner, når de går ud, altså, der går ikke mange timer, så skal de ud og ryge røgsmøger. Som man heller ikke må gøre inden for mormon. Nej, altså, sådan en slags oprør. Det havde jeg da helt glemt. Nej, man må heller ikke ryge cigaret. Nej, det er rigtigt. Man må ikke besmitte kroppen, og Paulus siger, og alt det der. Men altså, det er ligesom sådan, jeg forestiller mig, uden altså, jeg skal sige det, at du skal drikke kaffe, fordi så nu er jeg ikke mormon mere. Jeg gør noget fysisk. Har jeg overfortolket det der? Jeg tror, at det kom sig måske en lille smule af, at jeg blev færdiguddannet som sygeplejerske og havde en nattevagt. Og skulle holde mig vågen. Og en kombination af, jeg tror ikke, at jeg... Jeg tror også, at jeg har haft et behov for ligesom at sige til mig selv, det er okay. De her regler gælder ikke for dig. Og det var egentlig også derfor, jeg meldte mig ud. Jeg kunne egentlig bare blive ved med at være medlem, og så bare været glad uden. Men jeg havde brug for at distancere mig og sige, du kan ikke føle skyld og skam over de her regler længere, fordi de gælder ikke for dig. Du er ikke medlem af den her kirke mere, så nu er det okay. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at prøve at ryge nogensinde. Skal du heller? Jeg skal heller ikke have mere rollsprits lige forløbig. Ikke i dag i hvert fald. Ikke i dag, men kaffe med mælk, det er okay. Jeg tænker, at jeg drikker også cola nu. Mest Pepsi Max, men stadigvæk. Og jeg prøver at behandle folk pænt og alle de der mange ting. Men ja, jeg har også fået en tatovering. Absolut ikke. Det er kroppen er et tempel, og man skal behandle det med, ligesom man behandler det fysisk, et fysisk mormontempel, som er smukt og dejligt og rent, ikke? Så er kroppen det samme. Det er det. Og jeg har fået tatoveret en bi. Så det symboliserer hvad? Det er jo lidt tosset. Jeg har sagt til de fleste, at det handler i bund og grund bare om, at jeg synes, den er pæn. Men da jeg var teenager, fik jeg i forbindelse med et stort sommerstævne, jeg var til, en bog af en profet, der hed Gordon B. Hinckley, som handlede om at være noget. Sådan be free, be grateful, be alt muligt forskelligt. Man skulle være noget. Altså den her bi tænkte jeg bare hele tiden på, at det var symbolet for, at man skulle være hellig, eller man skulle være bønsom, eller man skulle være venlig, eller hvad det skulle nu skulle være. Og så fik jeg bien for ligesom at be free. Den skulle minde mig om, at jeg var fri. Og så fik jeg den, og så gik der et halvt år, så turde jeg melde mig ud. Fordi den skal ligesom minde mig om, at jeg er fri. Og det har jeg jo været hele tiden, altså også da jeg var inden for mormonkirken, men at jeg var fri for at føle skyld og skam, tror jeg. Det er genialt, det er. Det er det.
det handlede. Vil du høre en, nu er der nogen, der kalder mig for kongen af morfar jokes ud på Facebook. Der, jamen, det vil jeg meget gerne høre. Så min fortolkning af det der, det er, det skal symbolisere, at du er vokset op inden for mormonerne. Du har gået på den rette vej. Mm. Men nu her i en høj alder. Jeg ved ikke, hvor gammel var du, da du gik ud? Ja, hvad er det nu? Pukkers, jeg er 38 nu. Ja, så har været 35. Ja. I en alder af 35, ja, så har du nu taget bivejen. Ja, jeg har taget bivejen. Det er rigtigt. Eller vejen væk fra den lange, den smalle og dydens sti. Og, ja. Gud, det er simpelthen, vi er nødt til at lave en to. Jamen, vi er nødt til det. Jamen, altså, det er så fint. Du slipper ikke. Jeg holder dig. Jeg binder dig fast, og fordi vi skal have snakket om så mange ting. Vi skal også lige have lukket. Nu skal du lige høre en sjov anekdote. Jeg har fortalt den før. Det der med missionær. Ja. Altså, jeg var ikke officielt på Jehovas Vidners missionærskole, de kalder for Gilad. Nej. Det kunne jeg faktisk, det var der ligesom lagt op til. Der var mange muligheder, fordi jeg var sådan artig og steg i graden og alt det der. Ja. Men vi havde taget ud, mig og min daværende kone, hvor behovet var større. Vi havde valgt Bolivia, så vi tog et år ud af kalenderen og forkyndte ned i Bolivia. Vi missionerede. Og I kunne selv vælge, hvor I ville hen? Eller ja, hvordan? Det var sådan, okay. Vi drejede kuglet og globus, sådan, duk, og så var der står på Bolivia. Ja, det kunne lige så godt have været Zambia. Ja, det er også fantastisk. Sydamerika elsker. Vi var der helt år. Men nu skal du høre noget interessant. En af de ting, der var med til at lige yderligere vågne mig, vække mig op, det var, at vi tog ud på sådan nogle rejser til nogle bittesmå landsbyer, hvor det ikke engang var kortlagt. Det er det nok i dag. Men dengang var det var sådan, indianen boede. De har aldrig set et hvidt menneske før. Altså, skal du kigge mine øjne? Nej, blå øjne. Meget interessant. Og de snakkede det der indianske sprog, Quechua, blandet med spansk. Det var meget eksotisk og spændende, og de ville jo gerne lytte. Mange af dem var analfabeter. De havde jo ikke ansat internet eller noget. Nej. Hvad gjorde I så med vagttårnet? Jamen, det var jo på spansk. Jamen, så måtte vi jo så lære dem at læse, og det var en god ting. Ja, det er rigtigt. Jeg ved godt, at underforstået, så er det, at vi lærer dem at læse, så de kan blive indoktrineret i vagttårnsselskabet, men i det mindste har jeg lært nogen at læse. Kærlig gerning, ja. Ja, med en genskjult agenda. Ja. Nå, så kommer vi ud til en lille landsby, og men sanden om ikke mange af beboerne siger, nej, vi er ikke interesseret i det, vi er mormoner her. Så havde der været nogle mormon-missionærer nogle måneder før, og så havde de omvendt alle de her små uvidende, de havde ikke lært at læse, og de havde ikke så meget viden. Nu tror de på mormon. Ja, lige præcis. Og det var faktisk med til at, og jeg fik flere tanker, det kan da ikke være rigtigt. Hvis det er sandheden, skal det så være afhængig af, hvem kommer først? Ja. Ja, det kan jeg godt se ideen i. Det kan jeg godt se ideen i. Nå, nu lukker vi ned for den der mission. Ja, det er så fint. Nej, ved du hvad vi gør? Vi lukker ned for den her podcast, vinker ind til kameraet, og så siger vi, at der kommer en anden del, hvor vi i næste del, nu skal du lige have en hurtig gennemgang, kommer til at tale om den patriarkalske opbygning i sammenligning mellem vagtselskabet og så sidste dages heldige. Vi kommer til at snakke om forskning på ældste. Vi kommer til at tale om sex, undertryk sin seksualitet og sådan nogle ting. Giftes tidligt. Vi kommer til at tale om, hvorfor må man ikke have skæg, hverken inden for Jehovas Vidner eller mormonerne. Vi kommer til at tale om problemer med også børnemisbrug. Vi kommer til at tale om møderne. Deres hjemmesider skal vi kigge på, jw.org, og så churchofjesuschrist.org, eller den danske Jesus Kristi Kirke.org. Tegnefilm med Matt and Mandy. Jehovas Vidner er interesseret for bibelstudier. I kalder dem for investigators osv. De lukkede udvalg har vi snakket lidt om, men go-bags for mormoner, overlevelsestasker, som Jehovas Vidner også har. Nej, hvor spændende. Vi skal snakke lidt omkring det der med at tage pænt tøj på, nederdelen, hvor korten må nederdelen være, undertrykkelse af følelser, det der med, at Jehovas Vidner får nyt lys, de får ændring i nogle ting i deres læresætninger, der får mormonerne også. Vi skal snakke lidt omkring pengene, business, er det big business, er det bare et stort amerikansk foretagende? Vi skal snakke om højere uddannelse. Vi skal snakke om, hvordan dåben foregår. Vi skal snakke om helligt undertøj. Velsignelser, syge bliver raske osv. Og lidt omkring pionerer. De forskellige ritualer, der også er inden for mormoner, hemmelige håndtryk, og hvad ved jeg. Og så lidt omkring, hvordan det er at være barn inden for mormonerne, kontra at være barn inde i en rigssal der. Altså, der er allerede der lagt i gaggelovlen. Hold der op. Ja, jeg har lavet min research. Jeg kan altså godt se, at vi er for travlt. Det er ikke sådan bare lige nej, at komme det kan ind jeg da godt se. Du er, for,
Så jeg skulle have taget to af de der drinks. Nej, det var for sjov. Det var for sjov. Det var for sjov. Jeg har whisky stående derude. Nej, det er absolut ikke. Vi tager. Nej, det skal du ikke. Der er vand så, i glas. Vi siger indtil videre tusind tak til Anne Fælsted, og så laver vi anden del, hvor alt det, jeg lige nævnte her, kommer vi igennem. Ja. Hej. Hej.